Mange mennesker, de tror, at stilhed, det er fraværet af støj. At stilhed, det bare er som et tomt rum. Tværtimod, stilhed, det er selve intelligensen. Stilhed, det er den dybe bevidsthed, som absolut alt bliver født ud af. Prøv kortvarigt at tænke over det her. Hvordan kan den bevidsthed, jeg netop har talt om, hvordan kan det være adskilt fra dig? Hvordan kan det være adskilt fra den form og person, som du tror, du er? Alt det er netop skabt af præcis den samme stilhed, og holdes i live af den. Stilheden er essensen af uendelige galakser, og af det allermindste græsstrå, af træerne, blomsterne og fuglene. Stilheden er ikke ingenting. Stilheden er selve livet.